En ting, man skal være ops på, det er, om man har skråninger i haven. Altså hældninger, den skal køre på. Nu har vi sådan en vold her bagved, og den kunne sikkert godt køre lidt op ad den. Men den vælger vi så, ja, det er nok ikke til at se, men den klipper vi en gang imellem sådan en buskrydder. Men hvis man har skråninger, så skal man faktisk være ops på, hvor meget robotten kan håndtere. Og nu har vi fx en robomotor, der har sådan en stor ramme, sikkerhedsramme omkring kniven. Og hvis man sætter den lav, altså så græsset skal klippes meget lavt, så vil den have problemer med skråninger, simpelthen fordi den vil komme til at hænge i den ramme. Men hvis du har skråninger, så vær obs på, om den kan håndtere de skråninger, I har i haven. Og igen, har I meget stejle skråninger eller et eller andet, så overvej, om det er bedre at tage det manuelt, end at tvinge robotten ud i det. Men skal den tage det, så vær obs på, hvad den kan klare. Nu er vi lige oppe ved naboen og kigge, og de har ikke robot, men hvis de havde, så er noget, der er komplekst i forhold til skråninger. Det er simpelthen sådan en skråning, der går nedad mod haven her med kantsten, så hvis robotten skal tage det og køre nedad, og så glider ud, så kommer han ikke tilbage igen. Så hvis du har sådan nogle skråninger, hvor den ikke bare fortsætter for ny på planen, men simpelthen går ud og kan glide af haven, så bliver du sandsynligvis nødt til at sætte en eller anden form for lille plade op eller noget i enden, så den ikke kan glide ned på vejen.